Hvis nu drengen hakker ham ind. Hakker ham ind. Det kunne du gøre, skal sådan der. Hvad fanden har du lavet, så var lige en højere. Hej og velkommen til Sports Svar. Og også velkommen til jer, Luke og Alex. Hej. Dagens spørgsmål, det kommer fra Børnehjælp og Børn på Børnetelefonens hjemmeside. Og det lyder således. Hej. For nogle uger siden kom min ven og jeg til at filme en dreng, som lavede noget sjovt på toilettet. Jeg har slettet videoen, men min ven sendte den videre. Det var ikke meningen, at den skulle ses eller vises til andre, og jeg har sagt det til lærerne, men jeg er bange for, hvad konsekvenserne er. Please hjælp, jeg kan ikke få det ud af hovedet. Hvad tænker I om det, han skriver? Jeg tænker, at han må have virkelig ondt i maven over, hvad han har gjort. Mm. Også fordi, at så ham drengen, der finder ud af, at det var ham, der har lavet det på toilettet, han må have det virkelig dårligt også. Forstår I, at han er bange for, hvad konsekvenserne kan være? Jeg forstår ham, fordi at der har jo lige været alt det der i nyhederne om de der sådan 1000 unge mennesker, der blev anklaget og skal i retten og alt muligt. Så forstår jeg godt, at han er virkelig bange for, hvad der kan ske med ham. Han har nok godt nok slettet den nu, men hans ven har jo delt det også. Han var jo med til det, og han var også filmet os selv, så det kan godt være, at han ikke har delt, når han har slettet den, men han var stadig ikke en del af det. Men er der nogen måde, man kan gøre, så det ikke bliver spredt ud til andre? Yeah. Sige til dem, det er blevet delt, så de ikke skal dele det videre. Yeah. Fordi der er mange af de, der gør. De får den, og så trykker de del, og så tør de nogle mennesker, ikke? Og så deler de den. Og det er det, der er sådan, det forstår jeg ikke, hvorfor. Fordi de tænker ikke, de kigger den ikke igennem. De ved ikke, hvad der sker i videoen. De sender den bare. Så man tænker ikke rigtig over konsekvenserne, når man deler det her? Man det tror jeg ikke. Nej, man gør ligesom bare lidt, hvad de andre de gør. Og, yeah. Jeg tror, det går for hurtigt. Du får den, og så tænker du ikke over, hvad der sker. Og så sender du den. Jeg hiver lige iPad'en frem, så vi kan se, hvem der har givet os et ekstra råd i den her uge. Ja. Halløj. Det er jo en værre en, den her, men alligevel også noget, som jeg tror, mange har prøvet. Det er noget, som vi skal begynde at tænke rigtig meget over, både børn og voksne. Fordi det er simpelthen så nemt nu, efter vi alle sammen har fået telefoner med kamera, at komme til at tage billeder eller filme nogen, der ikke vil være med til det. Men indtil videre skal du selvfølgelig sige undskyld til ham, som du har filmet, og forklare ham, at det i hvert fald ikke var din hensigt, det som den drejning, som det har taget til nu. Jeg ved ikke, om du kunne bruge det her svar til noget, men held og lykke med det. Jamen, det var jo Jacob Riesing. Hvad tænker I om den sag? Jeg tænker, at sådan det var meget det, vi havde sagt, på en eller anden måde. Men han sagde også, at man skal sige undskyld til ham og drengen. Hvordan gør man lige det? Jeg vil nok gå hen, og så vil jeg sådan trække ham lidt sådan til siden og sige sådan, undskyld for, hvad jeg har gjort og sådan noget, og jeg lover aldrig at gøre det igen. Men det er sådan lidt svært, fordi sket er jo sket, og han har jo stadig sådan lidt ret til at være sur på ham. Jeg tror, at det, han først skal gøre, det er nok, at hvis ham drengen, der er blevet filmet, ved ikke, hvad der er sket overhovedet, har ikke fået det delt, har ikke ved overhovedet ikke, hvad der sker endnu. Mm. Og så er det nok starte med at fortælle ham, hvad han har gjort. Men han må da være vildt bange for at fortælle ham det her. Altså, han ved ikke, hvad der kommer til at ske. Ellers så måske også trække en lærer til siden, den lærer, han har sagt det til, hvad han har gjort. Mm. Og så lige få de tre til at snakke om det. Så det er måske en god idé, hvis han får en lærer med indover, når han skal sige det. Hvis nu drengen hakker ham ind. Eller hakker ham ind. Hakker ham ind. Det kunne du gøre, skal sådan der. Hvad fanden har du lavet, så var lige en højere. Lad os opsummere, Luca og Alex. Hvad skal drengen gøre herfra? Han skal prøve at få stoppet delingen hurtigst muligt, inden den når ud til flere. Og han skal kontakte læreren, han sagde det til i starten, og drengen, han har taget videoen af, og så forholde et møde, måske også med forældrene, og forklare, eller sådan få sagt ordentligt undskyld på en god måde. Ja, og så synes jeg også sådan generelt, at man skal tænke over, hvad det er, man deler, inden man gør det. Ja, og så skal man stoppe med at dele. Ja. Stop billed deling. For helvede. Tak fordi du så med. Kunne du godt tænke dig at se mere spor, så kan du klikke her. Der har vi en masse andre videoer liggende.